Her hos PCSYS får vi en del henvendelser omkring, hvordan man cleanbooter sit device. Når man cleanbooter sit device, kan man være opmærksom på, at man sletter alt indhold nær det, der ligger i flashfile-store. Så hvis man er i tvivl omkring en cleanboot, kan man altid ringe og spørge om råd hos os. Nu viser jeg, hvordan man cleanbooter selve enheden. Jeg vil gerne vise, hvordan man cleanbooter en CN50. Man tager for det første batteriet ud af den. Det gør man ved at klikke på den her og trække det ud. Man sætter det i igen. Trykker på tændknappen. Og derefter holder de to gule eller orange taster, som viser sig højre og venstre inden. Den bliver man ved med at holde ind til, at der kommer et billede på skærmen, hvor man kan vælge cleanboot. Force cleanboot. Tryk på 2'eren. Continue with boot. Tryk på 0. Enheden cleanbooter nu, og det vil sige, at den sletter alt data fra selve enheden og går tilbage til en factory default. Det tager cirka 5-10 minutter afhængig af, hvad software der er på den. Så det kan selvfølgelig tage noget tid.